Martin Toft, DM-enkeltstarten venter lige rundt om hjørnet. Hvad tænker man så? Lidt spændt, lidt nervøs, lidt afslappet også, her inden vi går i gang med opvarmningen. Sådan lidt blandet. Det er jo absolut det der mit store mål i år. Et af mine store mål. Har været ude at se på ruten, og ja, pt. Er det jo ved at være sådan, der ikke er så meget andet at gøre, end at køre, skulle jeg til at sige. Så ja, forløbig okay stemning. Netop ruten, hvad tænker du om den? Er det en, der passer godt til dig, eller vil du have haft den lidt anderledes? Ja, helt optimalt til mig, så har den nok været lidt mindre teknisk. Altså en helt flad passer mig sådan set fint. Det går ikke noget lidt bakker på, men hvis der er for mange sving og nedbremsninger og sådan noget, det plejer ikke at være min livret. På den anden side, så er der mange bakker på, hvor der er måske nogle jander, der ikke er så glade for det, nogle lidt større ryttere, så altså, det skal nok blive sjovt. Den er ikke skræddersyet til mig, men den er heller ikke umiddelbart fra det, jeg lige har prøvet at være ude og køre på den, sådan super dårligt. Det ser ud, som om man kan holde fart gennem svingene. Man skal ikke ud af bøjlen hele tiden, som det kunne måske kan se ud, når man ser den på et kort. Så ja, den er lidt åben, og jeg tror egentlig godt, vi muligvis kan se nogle overraskelser i dag, fordi det er noget anderledes enkeltstart, så der kunne nok godt være nogen, man måske ikke lige havde tænkt kørt i top 5 eller top 10, som kunne snitte sig ind. Hvad forventer du sådan umiddelbart af dig selv? Ja, altså, det kører sig ud, kan man sige. Det er ligesom det, jeg går efter. Jeg har nogle watt, jeg vil prøve at holde, og så se, om jeg kan få skåret svingene godt selvfølgelig, og komme godt over bakkerne, og holde cyklen på vejen her i den kraftige vind. Og så er der ikke så meget at gøre. Altså, hvis ruten havde været lidt mindre teknisk og lidt mere flad, så ville jeg nok have en rimelig god fornemmelse af, når jeg selv triller i mål ud fra fart og watt, om hvad jeg vil ligge. Hvor sådan en som i dag, der kan der godt være ting som, som svingende og hvordan man lige får disponeret den, der godt kan, alligevel kan flytte en del, sådan, så man måske sådan set godt kan have kørt det, man kunne, men enten at man så kører lidt hurtigere eller langsommere i forhold til de andre, end man måske lige havde regnet med, når man selv kom i mål. Så jeg kører mit eget løb, og så ved jeg nok bagefter nogenlunde, om jeg har fået kørt mig ud, og så må jeg se, hvad det rækker til. Mere er der jo ikke at gøre, kan man sige. Hvem ser du umiddelbart som din værste konkurrenter? Hvem ser du som en favorit til at kunne op guldet? Jeg vil sige, den er lidt åben i år faktisk. Umiddelbart, hvis Fuglsang ellers kommer over den sygdom, jeg har hørt, han har haft, så vil jeg sige, den lå til ham trods alt på grund af alle de bakker, og han er jo også ganske fin teknisk, så vidt jeg ved. Men dermed ikke sagt, at han er en sikker vinder, fordi Kvade kan da helt sikkert godt køre en god enkeltstart på den her rute, det er der ingen tvivl om. Og de to Saxo-ryttere der, nummer 2 og 3 sidste år, Kristoffer Juhl og hvad hedder han, Valgren, kan nok også godt brænde igennem så på sådan en rute her. Og så som sagt, så vil det ikke undre mig, at vi faktisk ser nogen, vi måske havde tænkt lå lidt længere nede, kunne snige sig op i toppen, hvis der er nogen ryttere, der må den måske virkelig er skræddersyet til, som ikke er så glad for en flad ud hjemrute. Hvad med Martin Toft? Vinder han DM-guld? Jeg skal nok være heldig. Altså, jeg vil sige, en top 5 i dag, så er jeg i hvert fald tilfreds. Og podiet, så er det absolut godkendt. Vinden, det er, jeg vil sige, det er ikke umuligt, men sol og stjerner skal nok stå helt rigtigt for at det lykkes. Tak for det. Selv tak.